Det er altid ærgerligt, hvis man har købt noget på nettet eller i en butik, og så et par dage efter finder det billigere et andet sted. Specielt i udsalgstider kan det være svært at holde styr på, hvor varen egentlig billigst. Det skal du slet ikke bekymre dig om, når du handler her hos Curvy. Vi har altid 14 dages prisgaranti. Det vil sige, hvis du finder varen billigere på en anden dansk webshop, i en anden butik eller måske endda hos os inden for 14 dage, så refunderer vi selvfølgelig altid differencen. Så du kan være sikker på, at du får den rigtige vare til den rigtige pris her hos os.